Normalt, når man hører om UFO'er, så er der ofte tale om special effects som her. Men i sidste uge begyndte engelske medier at skrive om en hidtil hemmeligholdt hændelse fra december, hvor et engelsk passagerfly over Glasgow var ved at støde sammen med et flyvende blåt og gult objekt. Det kunne ikke ses på radaren, og ingen har siden kunne forklare, hvad det er. Og det er altså blot et af mange beviser på, at der er teknologi til stede i vores univers, som kan have udenjordisk oprindelse. Frederik Uldal, godmorgen og velkommen. Godmorgen. Du er formand for det, der hedder Exopolitik Danmark, og jeres formål det er at få regeringer verden over til at åbne op omkring de her hændelser. Ja, vi vil gerne have mere åbenhed omkring UFO-fænomenet og konfrontere samfundet med den her teknologi, som vi mener findes i vores luftrum. Og vi vender tilbage til nogle af de indicier, som har været gennem tiden på, at vi rent faktisk ikke er alene. Men lad os lige starte i Glasgow. Hvad var det, der skete? Ja, altså det var i sidste år, i den 2. december 2012, hvor der er et fly, som skal til et Airbus-fly, der skal til at lande i Glasgow Lufthavn. Og så opdager piloterne altså, at der er et blåt-gulligt objekt, som du siger, som flyver nede under flyet. Altså flyet befinder sig omkring 1000 meters højde og skal til at lande. Og så er der det her objekt, der suser nede under flyet, og de ved så ikke, hvad det er. Og det er jo klart, altså de bliver oprørte over det, fordi det er ved at kollidere med flyet, og der er måske kun, de undviger det måske kun med måske en 100 meter eller sådan noget noget af den dur, ikke? Men det er altså noget, der er kommet frem nu, og jeg synes, den her sag, den vidner lidt om, at man er begyndt at blive lidt mere åben omkring UFO-fænomenet. Altså i gamle dage, så havde piloter var de nervøse ved at indberette den her slags ting. Ja, fordi der er rent faktisk nogen, som historisk set har fået flyveforbud, hvis de har sagt, de har set ting, som man så ikke kan se på en radar, for man tænker, enten så er du fuld, eller også så er du skingerne. Man har jo undersøgt den her episode. Har man kunne forklare noget som helst om, hvad der er sket? Altså man ved det ikke. Altså, der er ingen konklusion omkring det her, og jeg kan heller ikke selv konkludere med hensyn til, hvad det var. Altså, jeg plejer at sige, at de fleste UFO-observationer, måske 98% af dem, har en jordnær forklaring, men der er en lille hård kerne, som er meget svær at forklare. Og i vores forening, så siger vi, jamen altså, den her lille hårde kerne, det er nok til, at vi rejser det spørgsmål i vores samfund og siger, jamen altså, der er noget avanceret teknologi til stede i vores luftrum, som vi ikke ved, hvem ejer. Og kunne det måske være rumvæsener? Det er i hvert fald en nærliggende forklaring, men det kunne måske også være amerikansk klassificeret militær teknologi. Lad os prøve at kigge på nogle af de episoder, som måske taler for, at der har været ting til stede i vores luftrum, som måske ikke er her fra jorden. Lad os starte med en episode, der hedder Phoenix Lights fra 1997. Hvad skete der der? Ja, det er en meget berømt sag fra 97 i Phoenix, hvor man observerede et kæmpemæssigt stort V-formet fartøj flyve ind over staten og i høj grad over byen Phoenix. Og det skabte så noget panik i befolkningen på det tidspunkt, og den daværende guvernør, Faye Symington, stillede sig op på en pressekonference og ligesom latterliggjorde episoden. Han havde klædt sin stabschef ud som et rumvæsen. Men han stod så frem i 2007 i noget, der hedder National Press Club i Washington D.C., og indrømmede, at han faktisk også selv havde set det her kæmpestore objekt, som fløj over staten, og opfordrede de amerikanske myndigheder til at blive mere åbne omkring UFO-fænomenet. Og der kan jeg lige nævne, at i sidste uge, der foregik der noget, der hedder Citizen Hearing on Disclosure i The National Press Club i Washington D.C., hvor man altså havde inviteret 6 tidligere kongresmedlemmer ind for ligesom at høre på alle de her militærvidner og alle de her researchere, som vidner om, at der er den her avancerede teknologi til stede, og hvem ejer den her teknologi. Det vil vi i vores forening gerne have et svar på. Og der var også flere 100 mennesker, som observerede det samme i Phoenix. Lad os dykke tilbage til den kolde krig for at finde den næste episode. Der blev observeret en UFO ved en NATO-base i England. Hvad skete der der? Ja, men altså det var Bentwaters 1980, også en meget, meget berømt sag, og der er i hvert fald over 2 aftener blev der observeret UFO'er over den her NATO-base, som muligvis også har haft atomvåben på sig, og nogle af de her vidner var så også med i sidste uge her i Washington D.C. Og den første aften, der var der 3 militærfolk ude i skoven, for de troede, at der var et fly, der var styrtet ned. Og den ene af de her militærfolk var endda helt henne og røre ved et objekt, som var landet der, som var sådan pyramideformet, sådan sort glasagtigt. Og den næste aften, så stod basens næstkommanderende Charles Halt, som blev oberst senere. Han tog ud for ligesom at afsløre det her, og oplevede også selv nogle fænomener ude i skoven. Et objekt, der fløj mellem træerne, og på et tidspunkt fløj ud over en mark og delte sig i nogle flere lysende kugler og fløj op på himlen og fløj rundt i nogle meget, meget skarpe vinkler og skød nogle lysstråler ned for fødderne af dem, og muligvis også i et sted, hvor de har opbevaret atomvåben. Og denne her sag, det er et eksempel på mange, mange sager fra den kolde krig, hvor der har været observeret UFO'er i nærheden af atomvåben. Endnu et bevis, du har taget med, det er som sådan ikke en hændelse, men mere insiderviden fra astronauten, der hedder Edgar Mitchell. Ja. Hvad går det ud på? Jamen, Edgar Mitchell, han var den 6. mand på månen, og han gik det længste moonwalk i 1971. Og han har ved flere lejligheder, blandt andet også her i sidste uge i National Press Club, sagt, jamen altså, han er en af dem, der siger helt eksplicit, at jorden besøges af rumvæsener. Og det er han fuldstændig overbevist om, fordi han selv har set rumvæsener, eller selv har haft UFO
UFO-oplevelser. Men han siger, at han har talt med mange government insiders, som siger og har bekræftet over for ham, fordi han er astronaut, og fordi han er en amerikansk helt, jamen ja, jorden får besøg af rumvæsener. Og så lad os lige slutte med det sidste eksempel fra Malmstrom Air Force Base i 67. Hvad skete der? Ja, det er også et klassisk eksempel igen på forbindelsen mellem UFO'er og atomvåben, og det var altså sådan en Minuteman-missilbase under den kolde krig i 67, hvor der er en fyr, der hedder Robert Salas, som sidder nede i den her bunker her, hvor man drejer på nøglerne og så videre for at sende de her atommissiler afsted. Og så er der en vagt ovenfra, som ringer ned til ham og siger fuldstændig panikslagen og siger, nu hænger der altså et ovalt objekt uden foran porten for basen, og i samme øjeblik begynder de her missiler så at lukke ned. Og det er endnu et eksempel på den her forbindelse, der er. Og der har vi, skal vi huske at sige, der har vi en konference her den 8. juni på Islands Brygge, hvor vi har inviteret en amerikansk researcher og en engelsk researcher til netop at snakke om UFO og atomvåben. Der kan man klikke ind på vores hjemmeside på exopolitik.dk og læse mere om det. Ja, blandt andet fordi man jo altså mener, at de her UFO-observationer, de begyndte, da menneskeheden begyndte faktisk at skabe atomvåben, og det kunne måske være, at det var det, der gjorde, der var en interesse udefra, at nu er vi blevet så intelligente til kødet og ødelægge os selv, vi kan måske også ødelægge alle andre. Lad os nu sige, at de en dag kommer, eller de er derude. Tror du, de står frem og siger, her er vi? Ja, måske. Altså, min egen spekulation, altså jeg ved det jo ikke, men min egen spekulation er, at når vi måske engang er parat til at modtage dem sådan rimelig venligsindet, så kan det være, at de vil dukke op. Altså, vi er jo som mennesker ikke særlig glade for forandringer, og så er vi ikke glade for alt det, der er anderledes. Alle dem, der har en anden religion, en hudfarve, seksualitet og alt sådan noget der, det er vi ikke glade for. Hvordan vil vi så reagere over for noget, der var endnu mere anderledes? Det er sådan min spekulation, men jeg ved det ikke. Og jeg skal love, Frederik, vi ringer til dig, når de kommer, hvis de kommer, og så kan vi ses sammen med en af dem herinde. Ja. Tak for besøget. Tak fordi jeg måtte være med. Og Lisbeth